Strøm er en musikorganisation. Vi arbejder for elektronisk musik. Vi har hovedsæde her i København, men arbejder også på Frederiksberg og i resten af landet. Og lige her, hvor vi er nu, er det, der hedder Den Grå Kødby, som er i midten af Vesterbro. Og Den Grå Kødby er her, hvor vi har lavet et sted, der hedder Strøm Lab, som er vores fysiske fællesskab for al den her elektronisk musik. Det her, man kan DJ'e, producere, blive klog og lære andre, for det er lige præcis det, vi også arbejder med. Vi har en festival, Strøm Festival. Vi har videndeling og vi har undervisning. Og et af de ting, som vi kunne mærke, folk har efterspurgt, ud over bare at blive underholdt til fest og koncerter med videre, det var faktisk et sted at mødes og udveksle idéer og viden og blive inspireret især. Og det er lige præcis det, vi har skabt lige herinde ved siden af i en gammel lagerhal fra 1954. Men egentlig så startede det ved, at vi faktisk begyndte at spørge folk, om der overhovedet var behov for et mødested. Og det startede endnu længere tilbage. Vi sammen med fonden Roskilde Festival lavede en stor undersøgelse af elektronisk musik i hele landet. Find ud af, hvor stort er det her? Det er stort, fandt vi ud af. Hvor stort er udbredelsen? Det er over hele landet. Men også helt konkret, hvad er behovene og udfordringer af den her del af musikmiljøet? Og en af de ting, vi fandt ud af, det var, at folk efterspurgte nogle fysiske mødesteder, som ikke bare var spillesteder eller natklubber. Altså steder, hvor man kunne sætte sig ned og lave musik sammen og møde ligesindede. Og det fandt vi så ud af, at kunne konkretiseres på mange måder. Men en af tingene, det var måske bare at sige, kan I ikke selv gøre det? Altså byde folk ind til at skabe de her rammer. Så det vi egentlig gjorde, det var, at vi bare sagde, her der er et rum, 130 kvadratmeter. Vi lydisolerer det og laver den bedste akustik muligt, og så må I sådan set gøre, hvad I vil derinde. Og det har der været en række frivillige, både grupper og enkeltpersoner undervejs, som har været en del af, at nogen har været meget konkret. Jeg vil gerne lave den her del, jeg vil bygge højtaler, jeg vil gerne lære DJ, jeg vil gerne lave lys og visuals til koncerter, jeg vil gerne. Og det betyder sådan set, at vi faktisk har fået en masse data fra folk, meget konkret på, hvad de egentlig gerne vil have, men også hvad der fungerede og hvad der ikke fungerede. For udfordringen er jo lidt at komme her og sige, jeg tror, der skal ske noget, men ikke rigtig vide det. Så vi havde den overordnede data fra vores undersøgelse. Folk vil gerne have et mødested, men vi gjorde det så også konkret med, at folk så selv skulle skabe det her mødested. Og nu står vi så ved lidt en skillevej og siger, det har vi forsøgt nu, og det er gået rigtig godt, men nu skal det til at etableres, så nu er vi ligesom ved version 2.0 af Strømværk. Musikken er jo slet ikke organiseret, som vi kender fra idrætslivet ellers. Det vil sige, at der er ikke den slags foreninger, hvor man i fællesskab mødes hver onsdag eller søndag og træner og spiller badminton eller fodbold. Så det er faktisk nogle af de ting, folk egentlig efterspørger, det er bare at møde ligesindede. Men dertil, når vi spørger det mere konkret, hvad er det så, I gerne vil? Jamen, ser du for eksempel at møde artister fra ind- og udland, der er inspirerende, DJ's, der kan lære fra sig, producer, folk, der har startet deres eget pladeselskab eller radiostation eller andre ting, sådan entreprenanter og iværksætteragtigt, men med fokus på musik og kultur, som de kan stille spørgsmål til. YouTube er genialt, hvis man vil lære at lave musik. Der er masser af tutorials, hvor man kan se, hvad for en tangent skal du spille, og hvad for en knap skal du dreje på. Men meget konkret, hvis du skal for eksempel lave en festival i byens rum, som Distortion, eller Bass Under Buen, eller Stella Polaris, eller Strøm, hvor kan man så hen? Der findes ingen håndbøger, der er ikke nogen tutorials. Det gør du kun ved at sætte dig ind i et rum med dem, der laver det, og så sidde og snakke med dem. Og det er det, det rum blandt andet også kan. Og grunden til at sige det, det er, at vi havde en praktikant for nylig fra en folkeskole, han var 14 år gammel. Malte hedder han, ude fra Amager, hvor jeg stillede præcis det samme spørgsmål. Hvad skal det her sted kunne for dig, Malte? Og det er en rigtig godt spørgsmål for ham. Ganske få år, så er han enten en del af en musikbranche, eller også er han slet ikke. Det er lige det tipping point, der er for mange, både piger og drenge. Og for ham var det et sted, hvor man kunne hænge ud, uformelt, hyggeligt, åbent 24-7. Man skulle kunne spille højt, men det skulle kunne lyde rigtig godt. Så fokus på kvalitet, men også at man kan være sig selv og i fred, altså kunne fokusere og dygtiggøre sig og kunne have adgang til det, uden at der kom nogle voksne og stillede spørgsmål sig. Men han sagde de ting, som jeg egentlig også kan mærke mange af os har efterspurgt, altså adgang til nogle dygtige, gode folk, nogle rigtig gode tekniske faciliteter, og ikke mindst muligheden for egentlig at fordybe sig i det, de vil over lang tid. Så det skal ikke være sådan ligesom en fritidsklub, hvor du kan komme bare 2 timer efter skole, så skal du gå hjem igen. Det skal være noget, der er så vidt muligt 24-7, men måske også i en større skala, kan vi mærke, at folk efterspørger mange forskellige ting, altså både adgang til det, der kunne være sådan et lille spillested, det kunne være en samling af plader og musik, man kan gå ind og grave i og blive inspireret af. Det kunne være DJ og musikudstyr, man kan øve sig på. Det kunne være musikstudie, som andre har det ellers, men ikke har råd til at gå ud og lege i byen. Det kunne være øvelokaler. Så der er mange ting, der faktisk lige pludselig viser og egentlig giver god mening for det her miljø at sætte sammen. For jeg tror personligt ikke på, at det gør Strøm overhovedet heller ikke. Den der silotænkning, som ellers ret eksisterer meget i kulturverdenen, med enten er du et spillested, eller også er du et øvelokale, eller også er du. Og enten er det jazz, eller også er det elektronisk, eller også er det rock. Og det hernede, der har folk bare slet ikke den tilgang til det. Blandt det hele sammen, hvis det fungerer, så virker det. Så bare det der leben, man ser her, folk, det er da totalt svedigt. Jeg synes det simpelthen, det er så nice, at der den der trafik på tværs. Og meget den der energi, der så kommer af så mange forskellige typer mennesker herinde, og det der